Denne video vil omhandle proteinsyntesen, og proteinsyntesens formål er, at den protein, som det også lyder i navnet, og det gør den ved hjælp af to processer. Transkription, som foregår i cellerne, altså mere specifikt cellekernerne, hvor at enzymet, altså en DNA-helikase, splitter DNA-strengen op, og det gør den ved at opløse hydrogenbindingerne, der er imellem de fire baser: adenin, cytosil, guanin og thymin. Og det er blandt andet også det, der bliver illustreret på, altså i videoen. Og efterfølgende vil det så ske, at de løse nukleotider, som der kommer ud fra cytoplasmaen, altså det der er rundt om cellekernen, vil forbinde sig til DNA-strengen og afkode den. Og måden den gør det på er, at de modsvarende baser sætter sig sammen, altså thymin sætter sig sammen med adenin, og guanin sætter sig sammen med cytosil. Og hvad der sker efterfølgende er, at når strengen har afkodet sin del af DNA'et, så bliver det så til, hvad vi kalder en RNA-streng. Og forskellen på RNA og DNA er, at DNA's sukkerbase hedder deoxyribose, og RNA's sukkerbase hedder ribose. Og det kan blandt andet også høres på den måde, altså at DNA er en forkortelse for deoxyribose nukleotid acid, og RNA er en forkortelse for ribose nukleotid acid. En anden forskel er også, at DNA's fire baser hedder adenin, cytosil, thymin og guanin, hvorimod at RNA's fire baser hedder adenin, cytosil, uracil og guanin. Og som det så også lyder, så er thymin blevet erstattet med uracil i RNA. Og så videre med det. Og så når RNA-strengen, som vi også kalder mRNA-strengen, blandt andet på grund af, at det hedder messenger RNA, blandt andet på grund af, at den indeholder informationen fra DNA-strengen, så når den forladt cellekernen, så har den fuldført transkriptionen, og så er det så videre til anden proces, som er translationen. Og måden det foregår på er, at mRNA-strengen fastsætter sig til et ribosom, hvor at det er så der, at DNA'et bliver skabt, og hvorefter den så prøver at fastsætte sig selv til et tRNA-streng, altså et transport-RNA-streng. Og når det er gjort, altså, og det kræver selvfølgelig også, at det er gjort ordentligt blandet, og måden det sker på er, at hvis startkodernet passer overens, og startkodernet i det her tilfælde, eller i alle tilfælde bare i det hele taget, er AUG, altså adenin, uracil, guanin. Og men så når tRNA-strengen sættes sammen med mRNA-strengen i ribosomet, så vil det så frigøre sin aminosyre, efter det er blevet sat sammen med en anden, ikke dosis, men en anden aminosyre, som det så også ses på videoen. Og så når det er gjort i lang nok tid, altså så når aminosyrestrengen er blevet lang nok, så vil den så frigøre sig selv fra tRNA-strengen og mRNA-strengen, hvorefter at mRNA-strengen også selv frigør sig fra ribosomet. Og som I kan se på videoen, så bliver aminosyren sat sammen i en lang streng, og på den måde også bliver der dannet protein. Og som I kan se nu på videoen, som jeg sagde tidligere, så vil alle dele af den her proces fraskille sig fra hinanden, og aminosyren vil nu så senere danne protein. Og som I også kan se på filmen, så vil hver celle kunne danne hundredvis af proteiner per sekund. Så flere milliarder sekunder, altså så flere milliarder proteiner bliver skabt per minut. Og det var